kære gamle Danmark, onkel Christian's coming back. Jeg har været væk for over 20 lange år i træk. I er kun en lille land, men hvis I godt vil være større, kan jeg købe Sverige til jer, det kan surely lade sig gøre. Yippie yippie yeah, og tingelingeling, og honky-tonky yeah, baby. Jeg skal hilse jer fra good old Minnesota, all of you. Jeg var bare 18 år, dengang jeg rejste hjemmefra, for at tjene lots of dollars over there i USA. Jeg begyndte som avistreng og blev hurtig millionær. Det bliver man jo ikke af at gå med morgenaviser her. Yippie yippie yeah, og tingelingeling, og honky-tonky yeah. Jeg skal hilse jer fra good old Minnesota, all of you. Jeg har hilsen med fra både Gary Grant og Danny Kay. On plade med der er et yndigt land med Doris Day. Barbara Hutton, vær mig siger, efter hun er blevet svær, vil hun nyde sin alderdom som husmands kone over her. Yippie yippie yeah, og tingelingeland, og honky-tonky yeah. Jeg skal hilse jer fra good old Minnesota, all of you. Når en gang jeg går tilbage til United States again, skal jeg hilse Eisenhower, min specielle gode ven. Jeg fortæller ham, han gerne må beholde Carlbergsson, og er lille Danmark, så for øvrigt still is going strong. Yippie yippie yeah, og tingelingeland, og honky-tonky. Jeg skal hilse jer fra good old Minnesota, all of you. Jeg har kun lov med at sove der, og